Vi har bedt mig om at se på, hvilken måde påvirker klimaforandringen havmiljøet. Og rent faktisk synes jeg, det er lidt mere interessant at vende det spørgsmål op og sige, at det er ikke kun et spørgsmål om, hvordan klimaforandringer påvirker havet, men hvordan de ændringer, der sker i havet, kommer til at påvirke også. Fordi ændringer i havet forårsaget af klimaforandringer giver anledning til tilbagekoblinger, eller det vi kalder for feedbacks i jordsystemet eller klimasystemet, og det kan simpelthen komme hen og forstærke klimaforandringer. Hvad er klimaforandringer egentlig? Jamen det er kun et spørgsmål om en ændring i den mængde af solens varme, som vi lagrer i nærheden af jorden, enten i atmosfæren eller i jorden selv eller i vandet. Og vi har da en tendens, fordi vi er mennesker, og vi bor i det terrestriske verden, og vi bruger luft. Vi tænker på, at ændringer i lufttemperatur, det må være det mest interessant. Men i virkeligheden, hvis man ser på, hvor den ekstra varme, der er blevet lagret i jordsystemet siden blå er mellem 61 og 2003, det er fra en tidligere IPCC-rapport, og det røde, altså den sidste del af den periode, de sidste 10 år, så kan man se, at der er faktisk kun 3% måske, som er som lagres i luften, hvor vi kigger. Langt over 90% er i havet. Så hvis du virkelig vil finde klimaforandringer, så skal du altså kigge i havet. Og det siger sig selv, at det gør, at havet bliver varmere. Det gør, at havets havis forsvinder. Og det forstærker klimaforandringer. Fordi når du har is på vand, så den varme, der kommer fra solen, det meste af den bliver reflekteret tilbage i rummet. Den bliver ikke her. Den bidrager ikke til klimaforandringer. Men i det øjeblik, du tager låget af, du smelter isen, så kommer varmen ned i vandet, og så bliver den der. Og man kan se det også fra et tidligere IPCC-rapport, og dengang alle de modeller, de brugte, det her spaghetti, der er her, det er de forskellige modeller, de bruger, og den sort her, og det er den gennemsnit af, hvad alle de modeller siger, og så er det usikkerhed, altså er det der, det er den, altså gennemsnit af det højeste ekstrem, altså usikkerhed omkring det. Så det er det, som modellerne siger. Men den sort optrukket linje, det var det, der faktisk blev målt. Det vil sige, at isen smelter meget hurtigere, end vi troede. Nu har IPCC, det er fra en rapport, de havde sidste år, de har fikset deres modeller, så de egentlig følger godt med den rigtige afsmeltning, vi siger, af havis. Men man kan se, at deres modeller siger, at vi kan faktisk miste al havis i Arktisk inden 2050 i værste. Det er også det med et varmt vand, at varmt vand indeholder, det vil sige, den kan optage mindre CO2 end kold. Det er faktisk sådan nu, at havet har optaget mellem en tredjedel og en halvdel af den ekstra CO2, vi putter ud i atmosfæren. Så den tager den væk, den hjælper små klimaforandringer. Og du kan se i det her billede her, hvor den CO2 findes, og meget af det er faktisk i vores eget baghave, og jeg skal nok forklare hvorfor om et øjeblik. Men meget af det er i havet, men varm vand optager mindre koldt vand, mindre CO2, det kan simpelthen indeholde mindre end koldt vand. Det er en kemisk proces, og I kender det godt, fordi hvis I sammenligner antallet af bobler i en varm og en kold øl, så vil du finde, at der er mange flere i en kold ø. Så en varmere hav vil simpelthen tage mindre CO2 ud af atmosfæren. Men der er også ændringer i havets biologi, som følger af klimaforandringer, der gør, at havet optager mindre CO2. Alle de planter, du har taget, 95% af planteaktivitet i havet, det finder sted hos nogle bitte små organismer, som de her fytoplankton her. Og det er ligesom træer, de tager CO2 ind, men de har ikke ret meget biomasse, som de kan have det i, så det bliver ikke hos dem. Hvis de går i opløsning heroppe i det øverste lag, så vil den CO2 komme ud igen. Men hvis de synker herned, så kan den blive dernede i op til 1000 år, så den bidrager ikke til klimaforandringer. Og et varmere hav af toggrund gør, at der kommer mindre
kulstof hernede fra overfladen. Den ene er, at du får mindre fytoplankton i varmt vand. Det andet er, at bakterier er simpelthen mere aktive, og de nedbryder det hurtigt her, så det kommer ud som CO2. Så både for kemiske og biologiske grund, så vil havet optage mindre CO2 i et varmere hav. Klimaforandringer ændres også strømretning i strømmønstrene i havet. Måske endda også den strøm, der bringer os varmen fra Golfstrøm. Det er ikke Golfstrømmen som sådan, det er nordatlantiske strøm, men den bringer varmen op til os, så vi har det faktisk varmere her i Danmark, end man gør i en tilsvarende breddegrad i Sibirien eller Canada. Hvorfor kommer den strøm op til os? Det gør det, fordi når man danner is, omkring Island, når man danner isbjerg, altså saltvand fryser ved lavere temperaturer end ferskvand. Så når du fryser saltvand, så presses det salt ud af vandet, så det er i virkeligheden næsten det ferskvand, som du fryser. Så du ender med en klump is med en masse rigtig, rigtig koldt og meget saltrig vand omkring det. Koldt, saltrig vand er meget tung, det har en stor massefyld, så den synker, og det efterlader et hul. Og når man har et hul i vandet, så skal et eller andet, du kan ikke have et hul i vandet, så der skal komme noget andet vand ind, der fylder det hul op, og det er derfor, der kommer vand sydfra, der bringer noget varmt vand, eller noget varm luft op til os, fordi det er varmere vand. Og læg mærke til det her ændringer, trenden i temperatur over hele jorden. Det er kun ét sted i verden, hvor temperaturen er ved at blive koldere, og det er sydvest for Island. Og man tror, det er fordi den her strøm, der bringer os varm, er ved at blive svækket af klimaforandringer. Klimaforandringer ændrer også økosystemer, fordi organismer i havet er ligesom alle andre. De har et bestemt vindue, at de kan klare sig temperaturmæssigt, og hvis det bliver for varmt for dem, så flytter de et andet sted hen, hvis de vel og mærke kan. Men det gør, at varmere vand for eksempel har givet os mange flere fiskearter i Nordsøen og i de indre danske farvand, og vi ved, at det er, fordi der er kommet nogle varmevandsarter ind. Så kan du på den ene side sige, at det er måske godt for biodiversitet, at vi får flere fiskearter, men sagen er nemlig, man kan se her for alt det nu, vi får ind her, det er over tid, og det er i forhold til temperatur i Nordsøen. Men problemet er, at det skiftes. Vi får færre og færre af de store torskearter, som vi kender, og flere og flere af sardiner og den type fisk, som vi ved kommer sydfra. Så det kan godt være, at vi bliver nødt til at skifte vores nytårstorsk ud med en nytårssardin. Endelig vil jeg sige, at der er tipping points, og tipping points er faktisk, vi skulle tale om tipping elementer. Og tipping elementer, det er del af klimasystemet, som vi ved, er der under vis forhold, og ikke er der under andre. Det kan være for eksempel havis, eller is på Grønland, eller Amazonas, eller den der strøm, der bringer os varmen fra Golfstrømmen. Og man kan sige, at selv hvis vi skal altså overholde Paris-aftaler, intet tyder på, at vi kommer til at gøre det. Hvis alle lande gør det, de har lovet i Paris-aftalen, så vil vi alligevel få over 3 graders opvarmning. Men hvis vi kunne overholde Paris-aftalen, så risikerer vi, at mest Vestantarktisk ice sheet, Grønlandsis, arktisk havis, alpine gletsjer, og vi er faktisk ret sikre på, at vi mister koralrev, uanset hvad vi gør, selv hvis vi overholder Paris-aftalen. Så mange af de tipping points, som man taler om i klimasystemet, er forbundet med havet. Og det er også det her THC, det er den, jeg talte om før, den der cirkulationsmønstre, der bringer varmen op til os. Vi mener, at klimaforandringer i havet burde bekymre os meget. Men det er meget vigtigt, og jeg har prøvet at understrege det i det papir, som jeg har givet jer. Det er meget vigtigt, at vi er klar over, at det ikke er det, vi laver på havet, der giver de klimaforandringer i havet, der kommer tilbage og feedbacks i klimasystemet og gør klimaproblemet endnu større for os. Det er faktisk det, vi laver på landjorden. Det er det, vi gør i vores
liv hver dag. Vi skal ikke kun kigge på fiskere og folk, der sejler og altså shipping. Vi er alle sammen ansvarlige for de klimaforandringer, som er ved at ændre havet så meget, at den ikke længere kan hjælpe os at tage CO2 ud af atmosfæren.